Velkommen til video 2 om syre og baser i kemi på B-niveau. I denne her video der skal vi kigge mere på vands rolle i syre- og basekemi. Så det vil sige, at vi skal kigge på vands autohydroanalyse. Vi skal kigge på udregningen af pH ud for pOH og koncentrationen af hydroxidioner. Og så skal vi endelig kunne identificere korresponderende syre-basepar og kende til den sammenhæng, der er mellem dem og deres ligevægtskonstanter. Så bare lige for at ridse op. Sidste gang, der introducerede vi syre og baser, og vi kom frem til, at syre, det var noget, der afgav hydroner, og baser var noget, der optog hydroner. Så i det tilfælde her med svovlsyre, som vi også kiggede på sidst, der kunne man sige, at svovlsyre her reagerede med vand, og fik dannet den her hydrogen sulfatjon, og så oxonium-ionen her også. Så når reaktionen gik fra højre til venstre, så var det altså her, svovlsyre, der var en syre, og vand var en base, og her, når reaktionen løb til venstre, så var det altså hydrogen sulfatjon, der var base, og oxonium, der var syre. Men det, som vi kan se her, det er, at man får, når man har den her reaktion mellem en syre og base, så vil man altid få dannet en partner, der er det modsatte som en selv. Så for eksempel så danner den her, eller man kan sige hydrogen, svovlsyren her bliver til en hydrogensulfatjon, og vandet her bliver til en oxoniumion, som altså optræder som det modsatte. Og det kalder man, at sådan nogle syre og baser, de optræder i et korresponderende syre-basepar. Så altså svovlsyre og hydrogensulfatjonen er et korresponderende syre-basepar, og vand og oxonium er et andet korresponderende syre-basepar. Og vands rolle i kemi er noget, der er meget spændende. Dels kan man jo sige, at når en syre reagerer med vand, så vi, at vi fik altid dannet de her oxonioner, og det var jo dem, der var vigtige for at kunne måle pH. Så det var sådan en reaktion, som vi har her. Man kan sige, at en hvilken som helst syre kan reagere med vand, og så få dannet en korresponderende base, og få dannet oxonioner. Hvis man havde det modsatte tilfælde med en base, så ville den kunne reagere med vand, og så kunne man få dannet nogle hydroxidioner. De her oxonioner, de var jo vigtige, som sagt, fordi at det var dem, vi brugte til at udregne, hvad pH var. Så den her formel for pH, det var den, der altid galt, så længe vi arbejdede med pH. Men det forholder sig sådan, at oxonioner kommer ikke kun fra vores dagligdags syre. Vand er faktisk i sig selv også en meget svag syre og en meget svag base. Det betyder, at vand kan reagere med sig selv på den følgende måde. Altså to vandmolekyler går sammen, så kan den ene være syre, den anden kan være base. Og så kan man få dannet, man kan sige, oxonioner som syre og hydroxidioner her som base. Og den her reaktion, det kaldes for vands autohydronolyse. Altså den automatiske dannelse af hydroner. Autohydronolyse. Og da det her jo også, som alle andre reaktioner, er en ligevægt, kan vi opskrive en ligevægtsbrøk. Og ligevægtsbrøken i det her tilfælde, det må jo bare være, man kan sige, produkterne her gange hinanden, divideret med reaktanterne. Og da reaktanterne jo er vand, og vand er opløsningsmiddel, så dividerer man ikke rigtig med noget, så dividerer man med 1. Så vi kan se, at ligevægtskonstanten her for vands autohydronolyse, den kalder vi for KV. Og det kaldes også for vandsionprodukt, altså ja, produktet mellem ionerne, der findes i vand, når man ganger dem med hinanden. Ikke? Og det er så heldigt, at det giver, eller det er jo en ligevægtskonstant, så det giver selvfølgelig et bestemt tal, 10 i minus 14 molær i anden, og det gør det altså ved 25 grader. Og det er ret vigtigt, at når vi regner i øvrigt med pH, så skal man nærmest altid antage, eller i hvert fald kigge sig om efter, at man er ved 25 grader, ellers så ændrer man hele fundamentet for det her system, fordi at man kan sige, at hele pH-fundamentet og begrebet og altså baserer sig på det her tal. Og den her ligevægt forskydes selvfølgelig, hvis man går op og ned i temperatur, som alle andre ligevægtskonstanter jo gør. Nå, men vi har det her tal, som er fast, og vi kan jo så se, at i og med, at de her hydroxid- og oxonioner, de kommer kun, når man har rent vand, så kommer de jo kun fra den her reaktion med vand med sig selv. Så det betyder også, at vi kan definere, at i helt rent vand, der er forholdet mellem hydroxidioner og oxonioner, det er det samme, det vil sige, at det er 10 i minus 7 molær. Og hvis man plukker, man kan sige, 10 i minus 7 ind i sin pH-formel, hvor man jo skal indsætte antallet af,
eller den aktuelle koncentration af oxonioner, så kan man sige, så stemmer det også overens med, at vand har en pH på 7. Så det er sådan set her, at det koncept det kommer fra. Og på grund af vands ionprodukt, der kan det også være smart at definere en værdi, som vi kalder for pOH. Vi kender godt pH. pOH er sådan set bare det fuldstændig samme, hvor man bare kigger på hydroxidioner i stedet for oxonioner. Så det vil sige, at pOH er bare minus logaritmen til den aktuelle koncentration af hydroxidioner. Og man kan sige, at ud fra den her formel vands ionprodukt, som var 10 minus 14 molær i anden, så kan man med matematik, og det er logaritmeregneregler, man skal bruge, hvis ikke man kender dem, kan man være ligeglad, og så kan man sige, udmærket, så kan vi komme frem til den her formel her, hvor man kan sige, at pKV, altså det her vand-ionprodukt, det vil være det samme som pH plus pOH, som altid vil give 14,00. Altså hvis man arbejder ved 25 grader, som vi typisk gør, når vi arbejder med pH. Og det er egentlig meget smart, for det betyder også, at vi har to forskellige måder at se det her forhold mellem hydroxidioner og oxonioner på. Man kan enten se det ud for den her KV, eller ved den her pKV. Det giver altså et, man kan sige, en konstant i begge tilfælde. Godt, så nu vi har den her KV, så lad os prøve at vende tilbage til vores korresponderende syre og baser. Så, vi kigger på vores reaktion med svovlsyre og vand. Den kender vi rigtig fint. Og vi vil nu gerne lige skrive op, hvad vores syrekonstant og vores basekonstant er, hvis man betragter, man kan sige, reaktionen for KS og KB er jo så defineret som syren ser reaktion med vand, så det er den, vi har heroppe, og den modsatte er altså basens reaktion med vand, så det er ikke den, det er ikke den, der løber til venstre her, men altså en, hvor man har hydrogensulfat, der reagerer med vand, og så bliver til hydroxid og til syren. De ser sådan her ud, KS og KB, for det korresponderende syre-basepar her. Det vi så gerne vil prøve, det er, at vi bare for sjov, så prøver vi at gange de her to ligevægtskonstanter. Således her. KS gange KB. Det må bare være at tage de her to og gange med hinanden. Og hvis man ganger to brøker, så kan man også sætte dem på en fælles brøkstreg. Så det gør vi her. Vi laver bare en fælles streg i stedet for at have gangetegnet her. Og her kan vi så se, at hvis man kigger hernede i nævneren, så optræder der den aktuelle koncentration af svovlsyre. Den kan vi så også se heroppe i tælleren, så de to led kan gå ud med hinanden. Og det samme gør sig tilfældet her, hvor vi har HSO4-, og det har vi også her, så de her to led kan også gå ud med hinanden. Det betyder, at det vi bare har tilbage, det er den aktuelle koncentration af oxonium gange den aktuelle koncentration af hydroxid, divideret med 1, og kære venner, det er jo bare vands ionprodukt, altså 10 i minus 14 molær i anden. Det vil jo sige, at for et korresponderende syre-basepar, der gælder det altid, at når man ganger dem, så giver det altid 10 i minus 14 molær i anden ved 25 grader. Så det betyder, at man slår nogle af de her KS og KB-værdier op i en databog eller en tabel et eller andet sted, så vil man altså altid kunne se, at de giver det her. Det betyder også, at man kender den ene, kan man jo regne den anden ud, fordi man ved, at de sammen altid skal give det her 10 i minus 14 molær i anden. Men noget andet, det betyder, er jo egentlig sådan fortolkningen af de her KS og KB-værdier. For man kan sige, at en syre, for eksempel, der har en høj KS, der må det jo også gælde, at den korresponderende base, den skal have en tilsvarende lav KB, for det skulle give de her 10 i minus 14 på en eller anden måde. Det vil med andre ord sige, at hvis en syre er stærk, så har den jo en høj KS-værdi. Og hvis den har en høj KS-værdi, så skal den korresponderende base have en lav KB-værdi. Så det må betyde, at lige så stærk som en syre er, lige så svag må dens korresponderende base være. Det konkrete eksempel her fra svovlsyre kunne være, at svovlsyre har en KS på 10 i tredje molær, altså vældig, vældig højt, det er en meget fint, meget stærk syre, mens at KB
for hydrogensulfationen, den er 10 i minus 17 molær. Et meget, meget lavt tal, og man kan jo til, hvis man ganger de to tal, så giver det også 10 i minus 14. Og man kan sige, at det samme gør selvfølgelig gældende, hvis man har et det omvendte tilfælde. Hvis man har en svag syre, så kan man have en korresponderende stærk base. Hvis man har en syre, der er sådan rimelig middelmådig, så er dens korresponderende base også sådan rimelig middelmådig. Så de formler, vi altså har arbejdet med. Nu havde vi pH-formel fra sidst, den kender vi allerede godt. Nu har vi også en pOH-formel, og vi har det her forhold mellem pH og pOH, nemlig at hvis man lagde de to tal sammen, så gav de altid 14. Og så havde vi vands ionprodukt her, som var en anden måde at egentlig have det samme forhold på, nemlig at den aktuelle koncentration af hydroxid gange den aktuelle koncentration af oxonium, det giver altid 10 minus 14 molær i anden, hvis man arbejder ved 25 grader. Det gælder for dem alle sammen her. Og så endelig her, hvis man har korresponderende syre og basepar, så kan man altså sige, om deres KS og KB er ganger med dem, så giver de 10 i minus 14 molær i anden, fordi de bare gav vands ionprodukt. Og på samme måde kan man sige, at deres KS og KB, hvis man lægger de to tal sammen, så giver de så i alt 14. Det er det samme, som forholdet sådan set har her.